Hej med jer derude, og velkommen til endnu en ny video her i vores liv. Må prøve at se, hvor forskellige vi ser. Jeg er helt bleg og hvid, og du er helt mørk. Og det er egentlig utroligt, fordi du har alligevel været ude i solen. Ja, det er vanilje og chokolade. Ja. Sådan er det. Og det er også fedt, når det passer også med håret. Vi er i dag i butikken. Det vil sige ikke fra morgenen. Du har været fra morgenen af, Tonne. Ja, og kl. 10. Ja, og jeg har været ude på taget og spredt nogle tagsten. Og så hjem og skift, og så op i butikken. Fordi i dag, så får vi nemlig besøg af nogle følgere. Og forhåbentlig en hel masse her fra Lundeby og omegn. Det håber vi i hvert fald. Mm-hmm. Vi lader nemlig butikken blive åben så lang tid, så vi ved ikke, hvornår den lukker i dag. Faktisk. Den lukker, når der ikke er flere gæster. Sådan. Ja. Og ellers så er der simpelthen lagt op til hygge med grillpølser og øl og 10% på vores produkter, som vi har ude i butikken. Og vi ved i hvert fald, at der kommer nogen. Det gør vi. Så vi vil gøre klar nu. Mm. Og jeg vil gå hen i brugsen. Det vil sige, det hedder ikke brugsen. Det hedder købmanden. Det hedder din købmand. Ja. Det er vigtigt. Så vores lokale købmand herinde har heldigvis lige det, vi står og skal bruge til i aften. Pølsebrød og små bæger til at drikke af osv. Det viser jeg hen og henter nu. Nu har vi jo simpelthen to fans, der cykler hele vejen for alt. Thumbs up til jer, drenge. Og hvad er nu lige du? Hvad hedder du? Christian. Det er Christian. Du bor om i Alslev, ikke også? Ja. Og du har taget din kammerat med i dag? Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Asger. Det er Asger, ja. Bor du også i Alslev? Ja. Det gør du. I følger begge to Brian? Ja. Ja. Og du følger også lidt mig, ikke også? Du ved i hvert fald godt, hvem jeg er. Ja. Fedt. Altså, nu kommer jeg jo med på min kanal også. Det er jo faktisk rigtig fedt, synes jeg. Det er fedt. Det er aldrig. Så det er simpelthen, og de har været her, jeg tror, I har været her siden klokken hvad? Hvad var klokken? To. Var det siden klokken to, ja. Ja. Ja, og I har kun levet af en soft slot size indtil videre. Og noget vand, lidt lækkert. Det er jo godt. Det skulle vi lige have. Men jeg håber, I bliver hentet. Så, min kære søn, du kan godt se de her to drenge. De er fandme cykler hele vejen for Alslev for at se dig. Er I cykler? Ja, Pernille. Bare hele vejen for Alslev. Nej, det må jeg nok se. Ej, vildt. For at se din lillebror. Ja, ja. Ja, jeg ser ham lidt tit. 39. Altså, jeg kan love jer så meget. Pernille, hun gad ikke cykle 39 km for at se Brian. Min lillebror. Der er ikke noget familiekærlighed der, hva'? Jeg ved heller ikke, om han ville omvende. Det tror jeg heller ikke, du skal regne med. Kan det frister jeg mig lidt med. Kan jeg godt stå. Og noget andet, altså, har vi også dig, Lars. Hej. Du er simpelthen næsten også fast inventar her på Naturlæses. Ja, jeg blev til et møbel. En omvandrende møbel. Du må godt lige sidde her. Jeg skal der er jul på. Det er jo. Det er fandme jo. Så, Pernille. Så. Ja, ja. Altid pas. Jeg vil ikke sige, at han ikke gør noget for dig. Altid pas på julemandens skød til nogle særlige børn. Det skal vi huske til jul, og så altså, har vi julemanden til jul. Hallo? Lars, den hænger nu. Det er åbenbart dokumenteret, kan jeg se. Fandt også. Test. Det er simpelthen men skide godt. Er det ikke rigtigt, drenge? Hvis nu han er julemand til jul. Det var godt. Ja. Det bliver godt. Der må noget vildt skæg. Lars, prøv lige at høre her. De er helt med på den. Du leger julemand til jul. Nå, jamen okay. Du kommer her. Ja, det tror jeg faktisk. Ja, altså. Og jeg har maven med det. Det kan da nå. Lars, må jeg, kan vi ikke få den i slow motion? Hva? Det skal være siden til. Sådan. Fordi vi vil have Patricia med os. Må jeg gemme dig, Patricia? Fordi nu er de her endelig. Hvor er det fedt. Den kan jo ikke engang finde ud af, at den sidder også lige her og hygger her. Bare lillebror. Ja. Bare spise nogle pølser. Det gør jeg også. Og lige tage en tur der bagved. Det er kun øl her. Hej, Mette. Hej, Lone. Det er da lidt hyggeligt. Er det ikke? Jo. Forsamling. Ej, tuk, den er kommet herop. Hallo. Det er vores stamkunde, han har den der tuk derovre. Det synes jeg er så fint. Halløj. Halløj. Okay. Du går hen og bliver YouTuber nu, Niklas. Jamen, det der med at hælde remoulade på, det bliver... Hvor mange remouladeklæder, der går? Hvad siger du? Er det bare ved at være Thomsen? Så skal vi jo hen og have noget købt. Ej. Det bliver godt, det der, men... Kajketsu, det ved jeg ikke lige, om han vil.
Halløj så. Halløj. Er du klar, Niklas? Det er vi. Nu må vi se, hvordan reaktionen den bliver. Jeg kan ikke love den. Ja, ja, ja. Woohoo! Lige nu der kører vi automatgear. Ja. Og det er bare sådan ja, ganske almindelig dejlig kørsel. Ja. Og så har vi sport. Ja. Og det er også i automatgear. Okay. Hvor du så der tager lidt flere omdrejninger og ja, det var et kors, vi var i der, ikke? Det er sport. Det er sport. Okay. Lasse, jeg kan godt sige, at det her det er meget sjovt. Så du går altså bare og glipper noget i dag. Det gør han. Det gør han. Og nogle gode pølser. Ja, ja men ved du hvad, jeg har allerede spist to gode pølser, så jeg har spist en dem også. Dem med chili? Ja, faktisk en med chili og oksekød. Og okay. De er super gode. Ja, den med chili, der er helt vild med. Så var det den rigtig dejlige dag, der smuttede. Og her i butikken, der sidder min far og Benny og jeg simpelthen lige og nyder stilheden. Ikke at vi synes, det skal være stille altid, men det er alligevel lidt fedt nu, når vi er kommet her sidst på dagen, hvor man kan få benene op, fordi mine er bare ømme. Ej, det har været en super fed dag, det har det. Det har været en lidt en hård dag. Ud på taget, hjem og skift, op i butikken, og så være sammen med de herligste mennesker. Og min far er jo simpelthen også ved at være lidt YouTube-aktiv. Der er i hvert fald mange, der ved, hvem han er efterhånden. Er det ikke rigtigt? Jo. En gammel mand. Ja. Det er lidt synd, du selv kan se de her film, far. Jamen, det kan jeg se mig bende væk. Det er træls. Så, jeg mangler at bende. Ja. Vi kan så sige til jer derude, hvis det er sådan, at der er nogen af jer, der kender en, som måske kunne besøge min far og vise ham nogle YouTube-film, men så er det altså ikke så dårligt. Nej, det er vel så kan du nemlig følge lidt med i vores liv. Det her, det var den her dag i vores butik her. Den sidste gæst herfra, det er min far. Okay, han mod Esbjerg. Mega stolt. Ja. 82 år. Og selvkørende. Bor i lejlighed på første sal. Det er fedt, far. Han er ret cool. Jeg fik bare lige lyst til at filme endnu en gang vores butik her i Lunde. Og jeg vil i hvert fald sige tusind tak. Tusind tak til alle jer, som har været her i dag. Og støttet op om endnu et godt arrangement og en god dag. I er fantastiske. Jeg håber, at vi kan fortsætte herop. Det er lidt svært her i Lunde, det er der ingen tvivl om. Men lad os krydse fingre for, at det lykkes, at vi kan fortsætte herop. Nu vil jeg køre hjem, fordi at der er også en dag i morgen. Og i morgen, så tager jeg op i butikken igen. Og Pernille tager et sommerhus. Tonje, hun holder lige lidt fri. Og der står mors bil og venter på at komme hjem. Så er jeg så heldig, at jeg endnu en gang kan tilbyde jer en rabatkode til Sikkel. Sikkel er et svensk firma, som har en dansk webshop med tøj i rigtig god kvalitet. Jeres rabatkode denne gang for at få 20% ind på webshoppen hedder Lone July 20. Kig ned i bio, der står den. Det første, som jeg har valgt at vise jer, er den her rigtig lækker korte top her, som er i rib, så den er lidt elastisk. Den har knapper hele vejen rundt til, og den er en kort model. Størrelsen her er en størrelse M. Ydermere så har jeg også de her lækre, virkelig lækre afslapningsbukse. Der er god vid i. Det her er en størrelse small og masser af plads og højtallet. Og så har vi den her helt igennem utrolig lækker silke skørt i en rosa farve. Den er simpelthen så let og blød, super her til sommer. Størrelsen her er en størrelse medium. Foran der har vi sådan et sødt lille sløjfe her. Eller hvad man kan lave den til en sløjfe. Og den her, den er fast syet, så man kan ikke rykke den op. Og så har vi den her utrolig lækker
bløde, den er rigtig blød, striksweater med nogle flotte detaljer med små diamantlignende perler, der sidder på fronten af den. Rigtig lækker til en lidt kølig sommeraften eller lignende. Størrelsen er en one size. Ærmerne er rigtig gode lange og er puffet. Rigtig en bluse til hygge eller lignende.